Martin. Det er Martin, min staldmester. Han murer. Nu skal der nye træpiller i. Skal der ikke, Martin? Jo. Ja. Er det hårdt arbejde? Nej. Nej, det var godt. Har du en hård chef? Nej. Nå. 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 Og her har vi så frisøren. Frisøren, hun trænger også til at komme til frisør selv. Frisøren tager det på en glad dag. Ja. Bliver du klippet, Peppe? Ja, det gør jeg. Ja. Og bliver du fin, Peppe? Jeg er så dygtig. Ja. Du er nem. Du kan lære de andre, kunne jeg høre Lea sige. Ja, jeg synes, at Peppe skal have de andre i skole. Ja. Du kan lære de andre, hvordan man står stille. Det er klart, ja. Hun er lige med sin datter til undervisning. Til at betale. Ja.